Vi vil starte med at lave et forsøg med sprit, og sprit det består hovedsageligt af etanol, som består af 2 C-atomer og 5 H-atomer. Og det der ligesom betegner en alkane, det er, at den har en OH-gruppe. Så det her OH-gruppen, og så har vi H-atomerne herude. Og der er også en hydrogenbinding her, hvis man vil bestemme, hvornår at det koger. Men vi skal til at lave et forsøg her med den her termoføler, og vi skal, det er så Sasha, der vil udføre forsøget her. Og vi starter først lige med at måle luftens temperatur. Og den ligger på de her 22 grader cirka. Så det starter vi med at skrive. Og det er 22 grader Celsius. Og når vi så måler temperaturen ned i spritten, så er den ja, 22,5. Og det er igen grader Celsius. Det der vil ske nu, det er, at vi tager den her termoføler op og ser, hvad temperaturen nu er. Så det er det, vi gør. Og temperaturen, hvis vi kigger på her, der sker der simpelthen det, at temperaturen falder lige så stille. Den er nede på 17,5, 16, 15,8. Altså temperaturen falder lige så stille, og det der sker, det er, at spritten her, den er i gang med at fordampe. Og til en fordampning, så er der brug for energi, og det eneste sted, at spritten den kan få energi fra, det er altså termoføleren. Og så er det ligesom, at temperaturen falder, fordi at energi kan jo ses i form af varme. Og nu der er den på 15,7 grader Celsius. Yes, så vil vi prøve at vise det med vand nu, i stedet for med sprit. Og vi har taget noget koldt vand fra hanen, og vi måler lufttemperaturen. Den er ikke helt op omkring de 22, som den var før. Lige nu ligger den på 21,5, 21,6. Så måler vi vandets temperatur, og den ryger med det samme lidt ned, og det er altså fordi vandet her det er rimelig koldt. Det kommer fra vandhanen. Og nu ligger den på 20 grader. Så prøver vi at tage op og se om temperaturen falder, som vi gjorde med husholdningsspritten, fordi at det begyndte at fordampe. Og her der bliver temperaturen altså på det samme som før. Og det gør det jo fordi, at vandet altså ikke fordamper, som spritten gør. Ja. Så skal vi have forsøget med et stykke stof, som vi glider op af den her termoføler. Og så vil Mads lige gnide stoffet op af termoføleren. Og det der vil ske, det er, at atomerne inde i termoføleren og rundt om, de vil så bevæge sig hurtigere, når massen står og gnider det stykke stof op af den. Så vil de bevæge sig hurtigere, og så vil termoføleren blive varmere. Og vi kan se, at den allerede stiger meget hurtigt, og vi er over på 46 grader Celsius nu. Og vi kan komme længere op, jo hurtigere vi laver forsøget, og altså jo hvor hurtigere vi bevæger den, men vi er inde på 52 grader Celsius. Ja, så vil vi så lige prøve at måle noget temperatur her med fingrene. Og først så tager vi selvfølgelig lige temperaturen på luften igen, og den er så fin 21 grader herinde lige nu. Så vil Sasha lige prøve at lige holde hånden på lidt tid. Og der kan jeg så hurtigt se her på termometeret, at den stiger faktisk rimelig hurtigt. Vi er allerede oppe på 25 grader, og ja, den bliver ved med at stige her. 27 grader, 28 grader, ja. Og det beviser bare, at Sasha hun har en kropstemperatur på 37 grader, og den får vi altså lavet om her. Altså ved at hun holder den i hånden, og vi får varme frem herinde, og så kan vi give varme videre til termometeret.